Hej og velkommen her i skoven. Jeg hedder Turi, og jeg er founder af Naturrefugium. Jeg tager mennesker med herud i skoven. Skovbad, det er jo udviklet til at netop være afstressende og bevæge os væk fra tankerne og ned i kroppen. Simpelthen for, at vi kan aktivere det, der hedder det parasympatiske nervesystem. Altså få ro på. Og når vi har fået jordforbindelse og står og trækker vejret stille og roligt, og kan kigge frem foran os, rundt på naturen omkring os, så får vi en ro i kroppen. Vi bevæger os igennem terrænet. Vi mærker efter med fingrene. Vi dufter, vi lytter, og vi ser i detaljer og holder fokus der, sådan så tankerne ikke bliver så vigtige længere. Vi fordyber os og retter hele tiden opmærksomheden ud af. Og derfor så får vi en pause fra tankerne. Guiden hjælper med at holde styr på tiden og finder vej og leder os rundt igennem naturen, så det eneste vi skal tænke på, det er bare at være. Skovbadet det afsluttes med en lille te-ceremoni, og her har man mulighed for at fortælle om, hvordan det har været at være i skovbad. Og hvis du har lyst til at blive guidet ind i dine sanser og ligesom genforene dig med naturen og det vi har kunnet engang, der hvor vi har brugt sanserne til at finde mad og vand og begive os rundt og kende skoven ud og ind, Så er du altid velkommen til at komme med os ud på et skovbad, guidet af en af guiderne her hos Naturrefugium.